Så hedder det en dollar. Sådan, Emilie. Sådan. Ja. Er hun start? Det er ikke her. Ej, den her sang kan jeg godt lide, den vil jeg lide. Det var fast. Ja, min bror, det bliver meget kaldt lidt. Hold da. Den trækker bare benene op under pladsen. Så Emilie, jeg havde en fiskehale på dig. Det er meget fedt. Så tror jeg prøver at lave en med bittesmå. Godt, så jeg har det. Sådan Shanna Minor. Er hun dansk? Hun er danser. Okay, det er det. Jeg har bare et godt beat. Tænk lige, hvornår du får briller. Fejlfri tur på forhindringerne til danske Shannon Minor Ketterly og Bonaire. Desværre så blev det til 2 fejl på tid. Tiden nemlig 84,68 sekunder. 2 faults on time for Danish Shannon Minor Ketterly and Bonaire. Så er det givet startsignal til fra Sverige, from Sweden, Alexander Zetterman og Flækø.